en festlig begivenhed i familien, den starter som regel ude ved flagstangen, når man gerne vil fejre det og have et flag til tops. Indledningsvis, så skal man jo have løsnet sin flagline her og have den fri af stangen. Man får lige tjekket, at linerne ikke er filtret sammen, og så haler man ellers ned. Så for at styre flaglinen, så den ikke blæser væk fra en, så starter man lige indledningsvis med at suge her, så det hele det bliver omkring stangen, så ikke man lige pludselig risikerer, at det hele det blæser væk fra en. I dag er det jo nogenlunde til at have med at gøre, men på andre tidspunkter, der kan det jo være noget besværligt, hvis der er meget vind. Og tilsvarende her, sådan der. Det skal hejses, så det foregår værdigt. Det vil sige, at når man står med flaget, så må flaget ikke røre ved jorden. Og det er det nemmeste, når man, som jeg har her nu, har flaget under armen. Så hejser man stille og roligt ud. Og så er det ellers med at få det op. Stille og roligt tempo op med flaget. Indtil man har fået det helt op. Man skal altid sørge for, at flaget er helt op. Så lige for at have lidt styr på fanen og på flaglinen, snor man lige et par enkelte gange rundt. Og så fæstner man sin flagline på flagstangen her. Således at den ikke går nogen steder af sig selv. Sådan. Og en knude på. Når man skal hejse sit flag, så er det ulige nemmere at være to personer. Også hvis der er meget vind, så kan det godt være lidt besværligt at få flaget op. Fordelen ved at være to, det er, at man kan hjælpe med at holde flaget, så det ikke kommer til at røre ved jorden. Og man lige kan støtte hinanden, når man skal have sine flagknob eller sine karabinhager monteret på flaget. Og så har man jo en god støtte nu i sin hjælper. Når man nu skal have flaget op, og det er en stiv kugling fra vest, så kan han nemlig stå og støtte flaget, sådan at det hele ikke blæser væk fra en. Og så hejser man stille og roligt op, og er der så god vind, så skal der jo ikke meget til før, at vinden får rigtig godt i fanen. Og man hejser stille og roligt op, indtil fanen er helt oppe til toppen